Get it.
Ja. Cubo.
Here we are. Jeg går simpelthen ned på enden nu. Turn your dark. Fix it.
kort. Thank you.
vi starter med udnævnelse af Guns Choice, og dermed vandrepokalen fra Kenneth Spotton. Kommer. Kom, tak. Først og fremmest sige på spillernes vegne, vil jeg gerne have lov at takke klubben, fordi vi må komme og være en del af det her. Og tak til Godset også, til Anders, som har ledt os igennem. Vi har været på jagt, og det er altid fedt, kan man sige. Guns Choice i kokkerklassen går til en hund, som er den er okay lidt før. Den har god fart, god stil. Den bruger kopperet rigtigt, som en jagthund vil gøre. Den skal ikke føre så meget af føreren. Den hunter selv ind i kopperet, hvor den nu kan mener, der kan være en fugl, og det kan vi godt lide, kan man sige. Den kan næsten gå på jagt på sig selv. Af sig selv. Guns Choice i kokklassen går til kalon nummer 9. Jeg tænker, skal vi tage det bag? Tak. Tak. Så har vi udnævnelse af Guns Choice, vandrepokalen, springer. Skal vi tage den bedste opdatering først? Det gør vi, mens vi har været kokker. Ja, det er rigtig glædeligt. Det gør vi, det skulle vi også vende jo. Vi har været på arbejde i dag. Bedste abortering går til en situation, hvor vi har hele kokkeklassen i dag gået på primært i hvert fald to skytter på hver side, så der var ikke meget, der gik udenom os. Inde i et meget, meget tæt hegn, så letter der en snæppe og går rundt og går bagud og bliver skudt, og hunden, på trods af føreren, går på den anden side, så hunden kommer ud til kanten, markerer den super fint og løber lige ud. Lige hjem og hente på kanonrapportering. Går til kanon nummer 10. Hold op. Tak. Så kommer vi til bedste eller udnævnelse af Guns Choice, og dermed også igen vandrepokal fra Kenneth Spotton. Springer. Der havde vi så gang i Parsø nu, så der kunne vi begge holde skytter kunne få lov at nyde den her hund her rigtigt. Og det er igen en letført hund, som er selvstændig uden at være, gå ud over grænserne. Den går selv, og føreren kan koncentrere sig om at holde balancen op og ned af skrænterne i dag, og er en dejlig hund, synes jeg. Og Guns Choice til springer går til katalog nummer 12. Bedste rapportering går til en situation i hundens første slip, hvor vi når umiddelbart lige at komme ud af noget kopper, og jeg tager mig selv lige at tænke, nu sidder der i hvert fald ikke noget de næste 50 meter. Og så bliver man klogere, fordi hunden den kommer lige rundt om, så flosser den en hare, og der er ingenting til at holde hunden andet end bare åben skovbund. Og der sætter den sig bare prompte ned, haren bliver skudt ud på højre side, og hunden har en dejlig lige hjem rapportering på 30-35 meter.
Så bedste rapportering i Springer går til Kalon om 3. Så er vi kommet til premiering af kokkerne. Og vi starter med beståelse. Og beståelse, der har vi katalog nummer 4. Og fejre på katalog nummer 7 har bestået. Og endnu en bestået, det er katalog nummer 9. Skal vi ikke give Morten chancen for at læse hundens navn op inden i klart? Hold nu! Det kan jeg ikke, men det er løsende. Vi har en fjerde vinder, og det er katalog nummer 5. Og det er Sherlin View Breaking med Jesper. Vi har en tredje vinder, og det er kanon nummer 3. Og det er Hedens Rage med Stig og Danske Kjørens. Vi har en anden vinder. Det er katalog nummer 11. Og det er Skyttegård Arthur. Og det er Morten Arthur. Så har vi en første vinder. Og det er katalog nummer 10. Og det er Supreme Dexter af Guns Choice. Og det er Jesper. Dale. Ja. Jamen, tusind tak. Det er ikke så god til. Der ligger nogle timer bagved. Vi har været igennem rigtig meget uvejr for at komme her til i dag. Kæmpe tak til alle sponsorer. Kæmpe tak til alle de frivillige, der har hjulpet for at få det her mesterskab på benen. Og allerstørst tak til Christina, som er en wingman på hele klubben. Tak til skytterne. Gjort det fantastisk. Tak til Anders, fordi du endnu en gang vågede og sige ja tak til, at vi må komme her. Tak til Glenn, fordi jeg fik lov at få Dexter. Han er ud af min gamle flash, så det her det er stort. Thank you. Jeg kunne ikke snakke engelsk. Tak til min vej i dag, og tusind tak, fordi du stoppede hele søndagen for at komme herover til os. Jeg skal bare sige det, at jeg og skytterne er helt enige om den rapportering, og det var den rapportering, der afblev. Så den skal du være meget, meget stolt over. Tusind tak skal jeg have. Ja, jeg prøver at snakke dansk, så forstår jeg lidt bedre. Jeg har været en fornøjelse at gå på den her fantastiske mark. Det har været en udfordring for alle hunde
i dag, og vi nåede det præcis i klokken. Men jeg har haft en kokkerklasse i dag, som har været super. Der har været så tæt mellem hundene, så det er små detaljer, som har skilt fra det ene til det andet. Og det var det sjældent, jeg har set så mange gode kokker. Så det var fantastisk sjovt at være her, og stor tak for, at jeg må komme. Katalog nummer 5 har bestået. Er denne før det kommer ordentligt? Katalog nummer 6 har bestået. Blossmark David, Rolls. Katalog nummer 12 har bestået. Guns Choice Bile, og det er Vital Dalsgaard. Og fjerde vinderen, det er katalog nummer 9. Chris Morrell, og det er Maria Lundin. Vi har en tredje vinder, og det er katalog nummer 4. Det er Moraine Foxy, og det er Ulla Marstrand. Så har vi en anden vinder. Og det er katalog nummer 10. Det er Slide Outdoor af Kærebank, og det er god.
godt, fordi du bliver i familie. Så har vi en første vinder. Og første vinderen går til katalog nummer 8. Og det er Nose Rita Diamond af Gunshots. Og det er Vesterbarn. Igen, hold da op, det har jeg slet ikke i min vildeste fantasi forestillet mig. Tila er en fantastisk tæve, og hun er fantastisk at gå med, og jeg vil egentlig bare igen tak jer alle sammen, og hjælperne ikke mindst, og tak alle dem, der står bag, både i hverdagen og i klubben her, og ja, jeg lever tør. Thank you, George, again, looking my way, and again, I'm so sorry for the travel over here, but now I'm happy. tak. Now, I would like to thank the club for inviting myself and Travis over. This is the second time over this year, and I was lucky enough to be asked back to Georgia Championship. The standard today was good. It was cold, the snow, it all affects scent and scenting conditions and the, you know, pheasants and everything. It's all part and parcel of temperatures and everything where scent's concerned. And dogs can determine it more than humans can. But Jasper's won today again, and he won the Cocker one. And this is the standard, you know, it's not to say he's any better than anybody else at training a dog. It's just he's got that standard. And when you get that standard, you'll not drop below it again, you know. And that's the thing to push for. When I started off in dogs, I seen people that was always better than me. But over the years, I got as good as them, if not better sometimes. And it all depends on the dogs you have, you know. So. Well done today, but next year it could be Christina, it could be anybody, you know, in the room who could be here getting first and the Cockers and first in the finals. But well done to everybody today. It's very difficult when you don't have a lot of game to the dogs sort of sort themselves out. Today we had to sort the dogs out more and they're hunting. And what I found today was, and it's not being critical of any dog, because I don't come over here to be critical of dogs. But what I found today was some of the handlers was keeping up with the dog more so than the dog being controlled by them. They were going too fast, and if you were in the position in woodland where there was a lot of pheasants, most of the dogs that were doing that today would be out because they'd pass game, you know. Dogs has to... The owner dog done exactly that. He quartered the beat and pushed the board out in front, send your dog out number three. The dog was second, but basically the same, but Jasper's a little bit better. The third dog, the lady, was very good under me. A slight knock on the other judge, but you were excellent under me. And you've done well. And anybody who's in the wards today, including the people with all the COMs, well done to everybody, and thank you very much for letting me look at your dogs and Travis. Thank you.